Goddag derude, og velkommen til Chilihjørnet. Der har vi lige en sidste chilispænd lige for at slutte aftenen ud. Hvor vi vil prøve at smage en Royal. En fin lille en. Den er ikke særlig stærk. Det vi fik sidst, de smagte godt nok afskyeligt. Det vil vi godt blive enige om. Så vi håber på, at de smager lidt bedre i dag. Ja. Så. Da jeg så det var der, så tænkte jeg nu. Ja, nu går det galt. Ja, det er det. Ja, det er jo, at de er fra Thailand, tror du? Du kan godt lide sådan nogle... Ja, det tror jeg. Jeg tror også, det er sagt tidligere. Det tror jeg sgu. Jeg talte med en for et par dage siden. Han påstod, at han havde været i Thailand, og der havde de verdens stærkeste tiger. Ja, det har de i hvert fald ikke. Nej, de ikke. Det er jo verdens dårligste. Hvad er det her? Så kæft, jeg prøver ikke det her. Hold op. Er der mange folk i? Ja, det er. Det er godt nok mange. Ja, der må han også. Hvor vil du af den her? Ja, var det er fint. Hold op. Det trykker mod sig. Hvorfor skal der være så mange tryk i gang? Ja. Og det skal vi ikke sidde og vise. Ja, men hvad synes I? Skal vi sige skål? Ja. Skål. Ja, skål. Det er dejligt, at jeg har rørt med dem alle sammen. Jeg har kogt chili på fingrene. Hvad bider i smagen? Ej, hvor smager den klar. Jeg var ikke glad. Puha. Det er ligesom jeg sagde. Det er jo parfume, mand. Det var det, jeg sagde. Jeg tror, vi siger tak for i aften. Kan jeg have det? Ja, det var godt. Ej, Ej, hvor er det. Og så er det godt, at jeg ikke har noget at spise.